Fuck. Fuck. Jeg giver ikke for. Jeg giver ikke for. Jeg giver ikke for. Jeg siger jeg giver ikke for. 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 Husk at skrive det på min gravsten. Jeg giver ikke for. Efternavn fuck. Fornavn giver ikke. Jeg giver ikke en fuck. Min kæde hænger ned til min brystben. Ja, min kæde hænger ned til min dingeling. Forsyg, god brødring. Den har prøvet med en brød, kan det brødring. Gruppe 6, jeg er groupie. Jeg er så høj, jeg får taget lige så Snoopy. Louis viser meget stil, det er en OD. Og jeg kom som en vinter, du ved. Og ja, jeg er is, men til min første dag vil jeg have mere sne. Woo!